Jeg hedder Kent Spiegelhauer, og du ser 22 tirsdag. Vi er her i storbyen Holstebro for at interviewe folk om selvrealisering. Mr. Bombastic, we want some bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy, Mr. Lover. Hvis du skulle lave en liste af 5 ting, som du skulle selvrealisere, inden du dør, hvad skulle det så være? Jeg skulle have et godt liv. Jeg skulle være en god mor for mine børn. Jeg skulle have et godt arbejde. Jeg skulle tjene en masse penge. Og så skulle jeg stå her og være rigtig sød. Now Mr. Lover, lover, girl. Mr. Lover, lover, Now Mr. Lover, lover. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Hvor meget betyder selvrealisering i dit liv? Jamen altså, det ved jeg ikke. Hvad forstår du ved selvrealiseringen? Altså? Ja, vi forstår det som at nå sin mål. Og at have nogle mål for livet også. Og udvikle sig selv, hvis man tager på den definition. Ja, men det tror jeg, det betyder meget, både for mig og for alle andre, at man har nogle mål. Fantastic, touch me on me back, she says I'm Mr. Rose. Smooth, just like a silk. Soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover, now take me thin or filled with my sexual. Hvor meget betyder selvrealiseringen i dit liv? Ikke specielt meget. Ikke specielt meget. Har du nogle mål, som du gerne vil nå? Ja. Hvad kunne det være, hvis du skulle lave en liste? 5 ting, for eksempel. Jamen komme sådan mere ud. Ja. Så nå det, jeg gerne vil være som voksen. Okay. Tror du, det kommer fra dig selv, eller tror du, det er pres fra andre? Det er fra mig selv. Det er fra dig selv. Tror du, der lægges mere vægt på at nå sine mål her i det moderne samfund end før i tiden? Jamen det gør der jo. Det går mere op i uddannelse nu. Ja. You know me well, below me, oh my, well, can you tell? I'm just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell. You're the young girl who can ring my bell. Hvor meget betyder selvrealisering i dit liv? Jamen, det betyder da temmelig meget, fordi jeg synes at jeg har brug for selvrealisering, så jeg har taget en uddannelse, og det er selvfølgelig en blanding af, at jeg ser det fornuftige i at gøre det. Altså, der er et sikkerhedsbehov, der bliver dækket også. Men altså, jeg er jo ikke ubevidst om, at det også er noget, der glæder mig. And I can take rejection, so you tell me go to well, I'm bombastic, tell me fantastic, touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, tell me fantastic, she touch me on me back, she says I'm Mr. Boom Boom. Tror du, at selvrealisering betyder mere i det moderne samfund, end i fænderligvis før i tid? Ja, det gør det nok, fordi det er så meget op i medierne, at man skal gøre karriere, man skal betyde noget. Jeg tror, der før i tiden, der har det måske mere været bare at sørge for sig selv og sin familie. Nu tror jeg, nu betyder det mere. Tell me fantastic, touch me on me back, she call me Mr. Romantic, tell me fantastic, she touch me on me back, she says I'm Mr. Boom Boom. Gee whiz, baby please. Hvad betyder selvrealisering i dit liv? Jeg ved ikke, hvad det betyder. Vores opfattelse er at udvikle sig selv og nå sit mål. Hvis du for eksempel skulle lave en liste over 5 ting, du gerne vil nå, inden du dør, hvad skulle det så være? Altså, jeg vil gerne til udlandet, og så vil jeg gerne giftes og have børn, og så vil jeg nok ud og shoppe, og så... Ja, så... Cool breeze, you don't feel like drive, well baby hand me the keys, and I will take you to a place and set your mind at ease. Don't you tickle my foot bottom, baby please. Don't you play with my nose, cause I'm a hatchoon sneeze. Well are you are the... Har du nogensinde været på kursus om selvrealisering, for eksempel med dit arbejde? Nej, det har jeg ikke. Nej.
Okay. Nej, det er ikke på den måde. Altså, jeg kombinerer det. Man kan sige, at min form for selvrealisering, den er hele tiden kombineret med at udfylde nogle behov for min familie i hverdagen. Så det kommer på en måde først. Men jeg er så blevet klar over, også ved at lære om behovspyramider, at der selvfølgelig ligger noget selvrealisering i det også. Ja. For me of the rise, baby, love you the peas. I'm bombastic, fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr. Pum Pum. Jeg hedder Kent Spiegelhauer og kommer fra 22 tirsdag. Hvis du skulle nævne 5 ting, som du gerne vil opnå, inden du dør, hvad skulle det så være? Find mig en god kæreste og få et ordentligt job. Bo et ordentligt sted og have nogle ordentlige penge og sådan noget. Decideret. Synes du, at der er et stort pres på os unge for at få en god uddannelse her i det moderne samfund? Jeg synes i hvert fald ikke selv, du bestemmer, hvad du vil gå ind til i folkeskolen. Du er næsten det tvang, det du får lov til at lære jo. I forhold til, hvis du går på teknisk skole, så har du selv bestemt det. Ja. Og hvorfor tror du, at det er sådan? Fordi vi skal have vores grunduddannelse i starten. Fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Boom. I say give me your loving, girl your loving well good. Hvad arbejder du med? Som regnskabsassistent. Okay, har du nogensinde været på kursus i selvrealisering? Ja. Det har du? Ja. Okay, hvordan var det? Spændende. Spændende? Ja. Okay, lærte du noget af det? Ja, det synes jeg. Det gjorde du. Bruger du så selvrealisering i dit arbejde og udvikler sig selv? Ja, det synes jeg gør. Jeg var på et kursus engang, det her assertiv træning, altså hvor man skal lære at sige tingene direkte, altså og på en pæn og konstruktiv måde. Mm-hmm. Og det synes jeg fik lært. Ja, har du hørt noget om selvrealisering ellers i medierne, for eksempel? Nej, det synes jeg ikke. You should give your loving, girl, your loving well good. I want you the best you should get. Nothing more, nothing less. Give me your digits, chat on your address. I'll bet you confess when you put me to the test. Tror du, at det at have mål og selvrealisere sig selv hele tiden, tror du, det er vigtigt for at have et godt liv? Ikke hele tiden. Altså, det er jo... Nu ved jeg ikke, om I kender til Maslows behovspyramide, har I snakket om den? Ja, fordi den kender jeg også til, jo. Ja. Så det er jo klart, at de underste, altså de nederste del af trekanten, de skal jo realiseres først, kan man sige. Men man bygger lidt ovenpå os. Touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr. Bombastic. Tell me fantastic. Touch me on me box, she says I'm Mr.